Så skal vi i gang med osten, og vi starter med manchegoen, som skal marineres. Det kan man med... Det er en god idé at lave et par dage før, det kan det sagtens ståle og stå på køl. Så slipper man for det, og den bliver rigtig god af at stå, jo længere tiden står. Og vi starter med at fjerne skallen her. Og så skærer vi det sådan i nogle stykker, der vil være flotte og ligge op på tallerkenen. Det skal marineres sammen med lidt olivenolie og noget paradispeber. Ligger man lidt ost ned i glasene. Tager lidt oliven med sten, sorte. Lægger ned i. Hælder vi lidt olie på. Olivenolie. Og så røver vi citronen fint. Du skal ikke rive ind til det hvide, for det har sådan en bitter smag. Man skal kun lige rive det gule af. Det skal så op i. Hvad er glasene? Og vi har lidt paradispeber, vi skal krydre med. Krydrer vi med her. Ned til osten. Og salt har vi også. Der er lidt af. Så skal vi have de friske krydderurter. Der har vi rosmarin, timian. Der er lidt i hver. Og så lukker vi, så kan man lige ryste lidt rundt. Så skal de så bare få køl til, at det skal bruges. Nu skal vi til at lave en rødløgschutney, som vi bruger som tilbehør til osten. Så starter med at skrælle alle løgene. Så skal vi skære dem i tynde både. Og så en spiseskefuld olivenolie. Det er cirka sådan. Så tager vi noget sherryvineddike på. 2,5 dl. Godt lige sprøjte lidt, når man putter det på. Og det dufter ret kraftigt. Så skal man lige lade det koge op, så syren koger fra eddiken. Teskefuld den der. Og så træk den her på. Så skal det egentlig bare stå koge godt sammen. Man lige rører i det en gang imellem. Og ellers så passer det faktisk sig selv. Nu skal vi til at lave en parmesan-chip, og der skal vi rive noget parmesanost helt fint. Og så skal vi have det over på en pande. Så skal det bare stå og smelte helt forsigtigt. Når de er let gyldne, parmesan-chipsene, tager man dem af og lægger dem over på bagpapir. De kan ligge og tørre. Så laver noget smørstegt rugbrød, som også er til tilbehør til osten. Skal lige endeskiven af her. Så skærer det så tyndt man kan. Så lægger vi brødet på det brunede smør. Skal lige steges på begge sider. Og når vi har stegt dem på begge sider, skal de over på fedtsugepapir og dryppe af. Det tilbehør, jeg har lavet, vil jeg nu bruge til anretningen af en ostetallerken.